brevkasse Øst. Ja, vi har brevkasse Øst. Ø-S-T. Det står ikke for noget. Nej, vi hedder bare brevkasse Øst. Fordi vi bor i Øst. Ja. Nå. Vi vil læse nogle spørgsmål op nu, og Anna starter. Jeg starter, ja. Ved et, jeg trækker et brev, hvor der står: Kære brevkasse Øst, jeg hedder Torben. Mit hamster er lige død. Jeg er meget ked af det. Hvad skal jeg gøre? P.S. Mit hamster hedder Lille Torben. Hvad skal han gøre, brevkasse Øst? Det er simpelthen svært, når ens hamster er død, så må vi jo bare købe et nyt. Køb dig et nyt, der ligner. Overhovedet ikke ligner det. Der overhovedet ikke ligner det, fordi ellers får du dårlige smerter i kroppen. Find et eller andet grimt lille lyserødt hamster. Det var det første brev. Så finder jeg et. Så der er det her brev. Godt. Hej brevkasse Øst, jeg er Ole på 6 år. Jeg har det svært, for jeg sveder under armene og bliver mobbet. Hvad skal jeg gøre? Brug deodorant. Brug deodorant. Det kan være, det hjælper. Og så vasker det under armene måske. Ja. Jeg trækker et nu. Hvor i der står, hold op, det står. Hej brevkasse Øst. Jeg er en dreng, der hedder Lars på 13. Alle i min klasse Alle i min klasse går med makeup, undtagen mig. Min mor synes, det er for pidet til en dreng. Hvad skal jeg gøre? Tænk en dreng med makeup. PS. Både drengene og pigerne i min klasse går med makeup. Hvad skal jeg gøre? Fyld klasse. Det er bare det, jeg siger. Fyld klasse, ja. Eller plag dine forældre om at bruge makeup, eller bare gør det. Nej, fyld klasse. Gør det, uden at de ved det. Fyld klasse. Gør det, uden de ved det. Hvis du virkelig brænder for at være bøsse, så gør det. Okay? Det må du Slip selv dit om. indre løs. Og vær dig selv. Du kan godt. Ja. Kan godt, Lars. Lars, vi tror på dig. Nå, skal jeg trække et til? Ja, Jeg tror, jeg trækker det her. Det her, det er... Det er meget sjovt. Det er for Bertha. Bertha simpelthen. Bertha. Har du læst det, Marie? Hej brevkasse Øst. Jeg er 10 år, jeg hedder Bertha. Alle pigerne i min klasse bruger store størrelser i underbukser. Hvorfor kan min numse ikke blive stor? Hjælp mig. En stor størrelse i underbukser. Altså, Jeg synes, du skal være glad for. jeg synes, du skal få plastikballer. Få du nogle plastikballer? Det kan man jo også gøre, men man kan også godt putte vand i dine underbukser. Køb med store underbukser og bare putte vand i dem. Ja. Og næste brev. Ja, så trækker jeg det sidste. Det sidste. Nej, sidste. Det er det sidste brev. Hej. Hej brevkasse Øst. Jeg er 16 år og hedder Amalie. Jeg vil gerne have en iPhone 5, men det må jeg ikke, og det kan jeg ligesom overhovedet ikke forstå. Nej, det forstår jeg da godt. Det var nogle utrolig idiotiske forældre, der har dig. Ja, en iPhone! Ja! Jeg er enig. Skal vi lige rydde lidt op her, ikke? Så rydder vi lige lidt op. Sådan der. Hej, så brevkasse